if we should stand up to a tradition, i think that mr. klaus Elon would like to start. translate. yeah, in english, klaus, please. but can, can we, can we uh, talk in danish? because we ha will have oh yeah, danish-polish yeah, okay. interpreters, so sorry, it will right, be easier right, right. for everyone. okay. okay. so we okay. can, okay. can talk in danish and we'll yeah. have translation to polish. <laughs> Jamen, det er, øh, altså man kan sige, vi har, øh, de spillere, der er med hernede, er klar til at spille. Og Novak er med. Øh, Piona er med. Så som udgangspunkt er der ikke de store problemer. Øh, Pusic øh, gik ud for træning i går. Og øh, de første ting var ikke så positive, men han er taget med hernede, da han har fået det bedre hen over natten. Og øh, der er stadigvæk håb om, han kan være med i morgen. Det bliver afgjort her i træning senere. Pytanie brzmiało następujące, czy są jakieś przeciwwskazania, żeby mecz by się odbył? Czy wszyscy zawodnicy są zdrowi i gotowi? Trener odpowiada, że tak, wszyscy zawodnicy są gotowi, aby odgrywać mecz. Nowak wrócił do zdrowia, będzie normalnie grał. E, co do gracza PUSSIT, no to na dzisiejszy trening zadecyduje o tym, czy będzie w stanie grać, czy nie. I decyzja zapadnie albo dzisiaj wieczorem, albo jutro. Sounds right. Der er så også en kamp mod øh, FC København, øh, 72, 71 timer efter kick-off her. Øh, øh, gør du der nogle overvejelser i forhold til øh, dosering Der vil være spillere, som vel ikke kan holde til øh, de tre kampe på, øh, på en uge, øh, på nuværende tidspunkt. Jeg er helt med på spekulationerne, og øh, tanken har strejfet mig, men... Øh Ja, den holdning, at den næste kamp er den vigtigste, og øh, nu sidder vi i Polen, og der venter os en vigtig øh, kamp i morgen, og det er det, der har mit fokus. Øh, så kan det da godt være, som kampen skrider frem, at øh, jeg vil overveje at gøre nogle ting, men som udgangspunkt er vi her for at skabe os det bedst mulige udgangspunkt til øh, den sidste kamp mod øh, Klub Brygge. Pytanie brzmiało następujące: Czy nie będzie to problem, aby gracze odbywali następny mecz, który się będzie odbywał z FC Kopenhagą? Ponieważ będzie się on odbywał tylko 72 godziny po tym, jak będzie się odbywał mecz tutaj na miejscu w Polsce. Trener odpowiada na pytanie: Myślałem o tym, oczywiście robiłem sobie swoje

Jamen jeg forventer at se et øh, stærkt øh, ligahold, øh, som efter de har skiftet træner, øh, kan man sige, har fået stabiliseret sig. Øh, ligger nu nummer to i ligagen. Øh, har gjort det godt på det seneste. Øh, så jeg ja, er slet ikke i tvivl om, der venter os en, en, en svær modstander, en svær kamp. Øh, Udover det er der noget i forhold til... Øh, fans øh, og så videre, som vi skal forholde os til. Men som vi altid gør, øh, når vi forbereder os til kampen og går til kampen, så er det med det mål nemlig at få tre point. Øh, nu skal vi huske, det her er ikke en en kamp, der sådan kan stå for sig selv, men nemlig en af seks i en pulje. Øh, så nu må vi se, hvordan kampen skrider frem, og hvad I, I til slut kan vise sig og være godt resultat og og dermed siger jeg, at vi måske kan Pytanie brzmi, co oczekujesz, co oczekujecie i jak wyobrażacie sobie, że Legia będzie grała, bo Legia bardzo zależy na zwycięstwie. Owszem, Legia, trener odpowiada, że owszem, Legia jest bardzo mocną drużyną, zdajemy sobie z tego sprawę. Szczególnie po zmianie trenera w legii, zajęli oni drugie miejsce. Jest to dla nas mocne wyzwanie, jest to mocny, trudny zawodnik do pokonania, aczkolwiek liczymy na to, że dostaniemy trzy punkty. Jest to na pewno nasz priorytet, aczkolwiek nie chodzi o to, że to jest tylko jeden mecz, tylko jest to jeden z meczów, więc nie będziemy go traktować jako jeden. i på mindst forhånd, i morgenaften? Øhm, jeg tror, at vi har efterhånden, som den her sæson er skrevet frem, vi har øhm, fået så meget erfaring i, i de her kampe, øhm, i, de, ja, i den periode, som vi nu har haft. Øhm, vi har haft nogle nogle svære udbaner indtil videre. Øhm, og det er et eller andet sted, det som øh, vi skal drage erfaring til nu. Øh, og bruge i, i kampen øh, i morgen. Så, øh, så helt klart tidlig erfaring fra den, her, fra den her sæson bare. Så jeg har været meget skrevet til Mikkel Andersen. Mikkel, hvad gjorde du, for at være klar til den match? Mikkel, hvad at Um, mieliśmy bardzo dużo doświadczenia z naszych poprzednich meczy. Nie wszystkie były dobre, był to dla nas ciężki okres. Natomiast podchodzę do tego tak, że każde porażki uczą nas, jak być lepszym. Nie wiem, czy kampanie nie było to w rejonie kulisem jest to, co jest w tym roku, nie på kubą, der virkede det som om at. at de mistede øh, lidt fokus på, hvad det egentlig var øh, for en mulighed, I havde dernede, og lå stresser af kulissen, øh, i hvert fald som kampen skred frem. Øh, hvor, hvor, hvor meget har I lært af det, der skete nede på, på, øh, på kyberne? Øh, fordi blandt andet Southampton-kampen efterfølgende viste jo i hvert fald, at de havde, havde fået noget modenhed øh, øh, mere fra, fra kyberne. Altså man kan sige, <coughs> at uh, kampene både hjemme som ude uh, mod APL, tror jeg, har, har givet os rigtig meget. Uh, en ting var resultatet hjemme uh, og de erfaringer, vi, vi, vi fik af dem. Men også det at få lov at spille uh, på udebane mod så fanatisk publikum. Uh, jamen, man kan se nok så mange uh, videoer på YouTube, eller hvor man nu ser dem henne men du skal stå i det for at få en fornemmelse af, øh, om det berører dig eller ej. Og som ikke nævnte tidligere, jamen, vi har prøvet at stå der, øh, så jeg er slet ikke i tvivl om, at vi er bevidste omkring, hvad der skal til. Øh, og derfor håber jeg også, at vi viser os som et voksenhold, der kan takle øh, nemlig de her udfrakommende faktorer, som vi ikke i øvrigt kan gøre noget ved, men prøver at fokusere på det, vi nemlig kan gøre noget ved, vores egen præstation. Pytanie brzmiało, um, graliście na Cyprze mecz, um, był to bardzo specyficzny mecz, ponieważ um, niby gracze byli mocni, ale straciliście fokus podczas grania. Um, co Was nauczyło, jakie doświadczenie wam dało granie w Cyprze w tak specyficznym miejscu, w tak specyficznym kraju? Trener odpowiada na to pytanie, że doświadczenie na pewno było bardzo duże. Um, grać ten mecz na Cyprze. Na Cyprze um, Gdyż narodowość jest zupełnie inna. Inaczej jest ten mecz odbierany. E, wiele go to nauczyło. Między innymi pokazało to, że podczas grania meczu trzeba, meczu trzeba być dorosłym. E, nie zważać tyle na publikę, która jest z zewnątrz, ale skupiać się na tym, co jest najważniejsze. Dać najwięcej z siebie. Jest po bo i had og man kan sige, at de her øh, stolpe, I fik lidt stolpe ud, og det satte sig måske lidt i selv selvtilliden. Øh, hvordan vurderer I, du I er kommet ud af det nu? I har fået en sejr og en uafgjort i, i ligaen. Øh, er I ved at komme tilbage til at få de der, øh, hvor det er så er stolpe ind, og forplanter det sig i selvtillid og så videre? Jeg kan faktisk slet ikke huske den periode, du lige omtaler. <laughs> øhm, jeg føler helt klart, at vi er på vej i den rigtige retning. vi var vel godt alle sammen klar over, der er i hvert fald en del journalister, der har gjort mig opmærksom på det løbende, at denne her periode den nok kommer. Og vi hele tiden forsøgte at sige, at den mente vi ikke selv kom. Den kom så lige pludselig. Jeg synes, vi gav det helt rigtigt andet. Det helt rigtige svar på det er nemlig vores kamp mod Esbjerg. Jeg er måske enig i, at vi ikke får leveret det, der skal til i Odense. Vi møder i øvrigt et rigtig fint OB-hold på dagen. Men overordnet set handler det om, at... Vi skal tage den næste kamp og kigge fremad. Og øh, vi står med rigtig gode kort på hånden øh, i forhold til det her gruppespil. Øh, så det er det, vi har forberedt os på, og det er det, vi øh, forventer at, at se i morgen på banen. Øh, så jeg ser helt klart en, en opadgående kurve. Og øh, de sidste fire kampe, vi har i den her sæson, jamen øh, de bliver rigtig, rigtig vigtige for os. <tryk> Ostatnio mieliście pięć przegranych meczy. E, zapewne spowodowało to to, że wasze samopoczucie bardzo spadło, e, motywacja i chęć do gry. Czy powracacie? E, trener odpowiada na to pytanie. Szczerze, nie pamiętam tego okresu, e, aczkolwiek dużo dziennikarzy mi go stara się przypomnieć. E, Graliśmy mecz z Esbjerg, ten mecz między innymi pokazał nam, że jesteśmy w stanie wrócić ponownie do formy i jesteśmy w stanie ponownie być sobą. Graliśmy również w Odense z drużyną OB, było ciężko, był to ciężki mecz, nie wygraliśmy go, aczkolwiek jesteśmy gotowi na to, żeby zacząć iść w górę, staramy się jak najlepiej potrafimy i te następne mecze cztery, które są przed nami są dla nas najważniejsze. Hvor um, bevidst, Jess, er du øh, om, at en sejr i morgen egentlig er det eneste resultat, der øh, garanterer, at de ikke står i en eller anden... Altså, det er det eneste resultat, som kan, kan bringe jer derhen, hvor det ikke er en finale i sidste kamp mod Brygge. Fordi I spiller i Urgjort. så vil, vil, vil Brygge stadigvæk kunne indhente jer, hvis de, øh, hvis de får... Øh, selvom de taber til Napoli Altså hvor, hvor bevidst er du om at, at en sejr faktisk kan Kan være øh, Kan faktisk bringe jer videre allerede nu Altså øh, Figurerer det i dine tanker Jamen selvfølgelig gør det det um, Så det var det jeg prøvede at sige før At hver gang vi går på banen Går vi på banen for at få Tre point Og i I denne her I de her gruppespil Er det jo en ud af de seks kampe Men du har ret En sejr kan jo gå hen og vise sig være nok Jeg tror nu på, at Brygge har rigtig gode chancer mod Napoli, øh, men er nu det ikke. Øh, vi kan fokusere på vores kamp, og det er det, vi vil gøre. Og det, jeg sagde før, var i forhold til et point, vil i hvert fald give os et fornuftigt udgangspunkt. Ligegyldigt hvad den anden kamp ender, så har vi stadigvæk kort med hånd og gode kort. Jeg er helt med på, at en sejr kan vise sig at være så afgørende, så vi måske allerede i morgen aften kan være videre. Pytanie brzmi, um, czy jesteś świadomy tego, że zwycięstwo jutro da Wam um, możliwości przejścia dalej, aczkolwiek wiele też zależy od meczu Brygge z Napoli, jak on cię będzie rozstrzygał, jak Wasz mecz wyjdzie jutro, czy jesteś bardzo pewien swojej wygranej? <coughs> Oczywiście, że zastanawiałem się nad tym, zastanawiałem się nad zwycięstwem. Zawsze wchodzimy na boisko po trzy punkty. <coughs> Brygge ma bardzo dobre szanse na wygrane z Napoli, ale zostawmy ten temat, ponieważ skupmy się na nas. Tak jak wspomniałem wcześniej, wchodzimy na boisko, żeby wygrać trzy punkty. Aczkolwiek jeden punkt też daje nam bardzo dobre możliwości i karty przetargowe, żeby pójść dalej. Fokusuję się w filibusteringu, ale Napoli jest bardzo suwerenne, a w władze itd. że Di Fagi sparali, jeg går ud fra det også, derfor du måske tænker, at, at Brygge har en, en, en god chance for at komme på tavlen der. Øh, er det, jeg lidt, at de at måske, eller de begynder at spare nogle spillere nu? Det, det forholder jeg mig ikke til, hvad Napoli gør. Altså, jeg har 100% fokus på den kamp i morgen. Kan jeg jo ikke gøre noget ved den anden kamp overhovedet, og har ikke intentioner om det, og ikke bruger tanker på det. Pytanie uh, so brzmi uh, uh, so uh, Napoli będzie grała jutro z Brygę. Powiedziałeś wcześniej, że mają mocne szanse wygrania. Zastanawiasz się nad tym, jak to spostrzegasz. Trener odpowiada na to, ja skupiam się na własnym meczu. Nie na meczu innych. W tym momencie muszę się skupić na tym, aby moja drużyna zagrała jak najlepiej. A jakie będzie zwycięstwo Brygier w stosunku do nas, to się okaże później. W związku z pierwszą sprawą się że w każdym razie indsatsen og, og, og skærper sig til i morgen. Hva, hvad forventer du, at de bringer ekstra i forhold til den kamp i Herning, øh, hvor hvor de virkede noget mærket? Som jeg startede med at sige, så synes jeg at det er et øh, forvandlet øh, lægehold. Vi ser i forhold til, da vi mødte dem. Øh, jeg synes de har fået styr på deres struktur. Jeg synes de øh, bringer det fysik ind, som vi også forventede, de vil gøre i kamp 1. Uh, og samtidig har de nogle, uh, nogle, rigtig dygtige spillere fremme i banen, som er i, topform i øjeblikket. Uh, og et elegehold i, i, i den form, de er i på hjemmebanen, jamen, det er klart, det bliver en, en vanskelig modstander for de fleste. Uh, w do która się z w Herning, uh, Co myślisz Legia zrobi w tym momencie w tym meczu inaczej. Co więcej się wydadzą. Odpowiedź jest trenera. Uważam że w tym momencie mają lepszą strukturę są stabilniejszym zespołem. Gracze są w, w top kondycji swojej obecnie więc tak będzie to dla nas bardzo trudny przeciwnik. Any questions from the Polish press? Perhaps? One more question from the Danish press, uh, or have you got what you wanted, gentlemen? Så kommer det sidste. Uh, yes, uh, det er fuldmåne. morgen. Uh, kan du holde Ulvene i ro uh, til kampen i morgen? Det tror jeg ikke, jeg kan, og det skal jeg heller ikke. Vi skal se ulvene komme ud over stepperne i morgen og vise alt, hvad de har i sig. Så det forventer jeg. Was the one last question? Uh -uh. Oh, sorry. Pytanie brzmiało uh, było do trenera, mianowicie jest, jest pełnia uh, księżyca w tym momencie, więc jak to będzie z twoim spokojem? Wytrzymasz wilka wewnątrz w sobie, czy nie? Uh, odpowiedz mi, nie, nie będę w sobie trzymał Wilka, jestem tu po to, żeby go pokazać i żeby zagrać ten mecz jak najlepiej jutro. Kurlici wiele w nami han fik et fred i hans ankel, som han har bøvlet lidt med i løbet af efteråret. Den hævede lidt, da han kom ind efter træning. Og det har vi så behandlet på i går og herinde i træning, så vi tager en afgørelse på det og ser, hvordan det ser ud på benet nu. Men det er for mig den eneste, der er tvivl om i forhold til i morgen. Chodzi o to, że ma mocno napuchniętą kostkę. Nie do końca wiemy, co się z nią dzieje. Dlatego chcemy zobaczyć dopiero po treningu, jak sytuacja będzie wyglądała. Any more questions from the Danish or the Polish press, perhaps? Otherwise, uh, thank you, gentlemen, and thank you, Julia. And thank you for attending and uh, we're looking forward to the match tomorrow. Thank you for showing up. Good night.